Jeg tænker, vi mødes en af de næste par dage. Vi skal aflevere sådan lige om lidt. Ja. Jeg ved bare ikke lige, hvor det kan være henne. Altså, jeg tror ikke, det kan være hos mig. Nej, fordi der er sådan lidt, ja. Altså, jeg er alene, hvis det... Altså, man kan godt være med mig, hvis det er, måske. Hvis det er en ting. Er det ikke federe, at vi gør det jo, her jo, i morgen? Jo, det synes jeg også. Men tror du, skolen er åben om lørdag? Men er det ikke også fedt at gøre det hjemme hos en af os? Og hvis du alligevel er bare alene hjemme, kan vi så ikke bare gøre det hos dig? Jo, det kan vi da sagtens sige. Ja. Er det så bare det, vi gør? Ja. Jeg skal bare hjem og lave afleveringer. Hele weekenden. Magtigt. Mødes vi så i morgen omkring kl. 16? Jeg ved ikke. Jeg synes altså, det er en lidt dårlig idé. Jeg ved heller ikke, om jeg har lyst. Jeg synes, han virker virkelig mærkelig. Nej, giv ham lige en chance. Altså, jeg synes, han virker meget sød. Men det er også bare... Jeg har bare hørt fra nogle piger fra C-klassen, at han har skrevet nogle vildt underlige, creepy ting til dem. Og du har også været vild med ham, siden vi startede med mediefase. Jeg tror godt, du kunne klare det selv. Ja. Det er jo ikke kun derfor, at jeg tager det hen. Og det skal jo snart være færdigt, så jeg tager det ud, uanset hvad. Ja. Det gør du bare. Så vil du jo... Skrive, hvis du kan komme hjem igen. Ja, vi ses. Vi ses. Undskyld, hvis jeg forstyrrer, det var, jeg var alene hjemme, og jeg er sådan lidt bange lige nu. Altså, jeg vil helst ikke bekymre mine forældre, men det er bare, altså, der er nogen med ukendt nummer, som bliver ved med at ringe til mig. Og ja, jeg har bare lige brug for at snakke med nogen om det. Nej, altså, det er fint nok, vi kan snakke om det i morgen. Ja, det gør vi. Og tak for det. Hej. Det skal komme før eller efter det næste klip her. Så det håber jeg lidt, du kan hjælpe med. Og så har vi et andet problem, hvor vi mangler en indstilling af hvor hun tager fat i håndtaget der hvor hun skal komme ud. Så. Ja. Ja. Din karakter er så klam. Så klam?
Ja, hvad skulle du den næste? Hvad? Forresten, har du egentlig lyst til noget at drikke? Ja. Noget te eller kaffe eller sådan? Ja, det lyder super. Super. Så kigger jeg lidt på det imens. Sukker i. Har I gjort noget? Er der noget galt med filmen? Nej, har du set billederne? Undskyld. Jeg ved godt, det er lidt sygt, men det er ikke som det ser ud. Jeg har bare lidt svært med at snakke med Pia nogle gange, og det er ikke fordi, jeg vil bare gerne tælle på dig. Det er jo ikke fordi, at du må ikke blive bange for mig. Det må du ikke. Kan du ikke bare gå ud og hente noget sukker og noget mælk? Eller bare lige giv mig lidt. Undskyld, så var det tid, jeg skulle bare lige... Fuck! Jeg kan forklare. Nej, jeg skal hjem nu. Nej, bliv her. Bliv nu her. Nej, jeg vil gerne hjem nu. Jamen, hør nu her. Det er ikke, som det ser ud. Jeg skal hjem nu. Nej, jeg vil hjem nu. Nej, du bliver her. Nej, jeg vil hjem nu! Snakke med hende siden i fredags. Nej, det har jeg heller ikke. Har du snakket med hende? Nej. Hun kom heller aldrig i lørdags, så... Ja. Det var sgu lidt mærkeligt, var det ikke? Jo, egentlig. Jeg skriver til hende. Ja, okay. Skal vi bare lige få det afledet? Jo. Oliver, kan du ikke sende til mig, så sender jeg den videre.